Jeg vil tale om energi, med særligt fokus på energiformen mekanisk energi. Energi er et vidt begreb, og der er mange forskellige former for energi. Der findes elektrisk energi, termisk energi og kerneenergi, og mange andre former for energi. Til hver af disse følger deres helt egen definition, idet energi er et meget vidt begreb. Jeg vil dog fokusere på mekanisk energi. Mekanisk energi, det er fysiske systemer, hvor kun positioner og hastigheder ændres. Disse kaldes mekaniske systemer, og de beskrives ved den afdeling af fysikken, der kaldes mekanik. Den mekaniske energi af en genstand ændres kun, hvis der udføres et arbejde på genstanden, eller hvis genstanden udfører et arbejde på omgivelserne. Og derfor kan man kalde mekanisk energi for arbejde. Og arbejde, det er kraft gange vejlængde, hvor F det er kraft, og S det er vejlængde. Og kraften kan man så beregne ved at sige masse af objektet gange tyngdeacceleration. Og hernede ser vi så S i enheden for arbejde, og det er joule, og det er så fordi det er newton gange meter. Og tyngdeaccelerationen har jeg bare lige skrevet her, den er 9,82 newton per kilo. Der er forskellige typer af mekanisk energi, og derfor er der forskellige formler til at beregne arbejdet, alt afhængig af hvordan kraften påvirker objektet. Og der er 3 forskellige måder, hvorpå kraften kan påvirke objektet. Og den første metode, det er, hvis kraften den er ensrettet med bevægelsen af objektet. Og i så fald beregner man arbejdet af kraften ved at sige arbejde lige med kraft. Hvis man i stedet for vil beregne arbejdet af kraften, hvor kraften er modsatrettet i forhold til bevægelsen, hedder det arbejde er lige med minus kraft gange vejlængde. Og den sidste formel eller metode i forhold til hvordan kraften kan påvirke objektet er, hvis kraften er skrå i forhold til bevægelsen. Der vil man beregne arbejdet ved at sige arbejdet er lige med plus eller minus F1 gange vejlængde, altså S. Og her er F1 lige med, det svarer til en komposant til bevægelsen. Og komposanten til bevægelsen, det vil bare sige, at den er parallel med bevægelsens retning. Og jeg vil nu prøve at komme et eksempel på, hvordan man kan udregne arbejdet af en kraft. Og i eksemplet har vi en kasse, vi ser her, og den vejer 5 kilo. Og den løftes op på et køkkenbord, der er 1,2 meter højt. Det vil altså sige, at S her er 1,2 meter. Og så skal man så beregne det arbejde, personen udfører, altså den person, der løfter kassen. Og det gør man ved at sige, at vi har formlen, og vi ser, at kraften er ensrettet med bevægelsen. Så derfor bruger vi formel 1, og den siger, at arbejdet er lige med kraft gange vejlængde. Og vi udregner først kraften, og kraften var, som vi før fandt ud af, masse gange tyngdeacceleration. Og det er det, jeg har skrevet her. Og så ganget med vejlængden S, der jo som bekendt er 1,2 meter. Og altså er kraftet arbejdet, kraften udfører, lige med 58,92 joule, som vi får her. Og så har jeg så et andet eksempel, og det er en mand, der skubber en indkøbsvogn, der vejer 10 kilo. Og indkøbsvognen har en konstant hastighed. Og her skal så beregne arbejdet af kraften F modstand. Og da vi ser, at manden skubber indkøbsvognen i en retning, og kraften F modstand så er modsatrettet, skal vi bruge formel nummer 2. Den lyder, at arbejdet udført af kraften F modstand er lige med minus kraften gange vejlængden. Og så siger vi minus, og så udregner vi kraften, og den er masse gange tyngdeacceleration igen, og så gange vejlængden. Og vejlængden er 2 meter. Og derved får vi, at arbejdet af kraften F modstand er lige med minus 196,4 joule. Men egentlig er den mekaniske energi af en genstand
bare givet som summen af genstandens kinetiske energi og den potentielle energi. Og det er det, denne formel illustrerer. Og formlen for kinetisk energi ser vi her. Det er en halv gange masse gange hastighed i anden. Og så ser vi formlen for potentiel energi, den kommer her. Og det er masse gange tyngdeacceleration gange højde. Og hvis så sætter dem sammen ifølge den her formel her, får vi altså en måde at udregne mekanisk energi, som lyder således. Det er vigtigt at bemærke den. Og her ser vi så et eksempel på netop det, hvor vi her har en mønt ved en given højde. Mønten den falder ned mod jorden. Og ved højden 1 her, der kan man udregne den mekaniske energi ved at sige først den kinetiske energi, som der er formlen på her, plus den potentielle energi. Den vil jo selvfølgelig afhænge af hastigheden, for mønten har en given hastighed her, og så højden. Og derved kan vi så udregne den mekaniske energi. Men længere nede har henholdsvis højden og hastigheden ændret sig. Men i det, at den mekaniske energi svarer til summen af den potentielle og den kinetiske energi, bør den mekaniske energi ikke have ændret sig, og derved har vi en bevarelse af mekanisk energi. Og for at det skal gælde, at man har en bevarelse af mekanisk energi, skal det her nede gælde, at den potentielle energi og den kinetiske energi ved den første position skal svare til den potentielle energi og den kinetiske energi ved den anden position, altså summen af den potentielle og den kinetiske energi ved position nummer 2 skal svare til summen af den potentielle energi og den kinetiske energi ved position 1. Og hvor vi før så på, hvordan den mekaniske energi kunne blive bevaret, eller hvor den var bevaret, vil vi her kigge på, hvordan den mekaniske energi kan ændre sig. Og i de tilfælde, hvor der sker en ændring af den mekaniske energi, det er hvor at der er en ydre kraft, der påvirker genstanden. Og så kan man så finde ud af, i hvilket arbejde den mekaniske energi påvirkes ved. Og det er egentlig det samme princip med at sige, at det ydre arbejde er lige med den ydre kraft gange vejlængden. Og vi kan se her på figuren, at F ydre går i bevægelsens retning, altså den er ensrettet med bevægelsens retning. Og de kræfter, der påvirker den ydre kraft, det er motoren, der selvfølgelig skubber, og så er det også friktionskraft, altså vind og vejmodstand. Men altså den resulterende kraft kalder vi F ydre, som det er angivet her på tegningen. Og for så at finde ud af det arbejde, der er forårsaget af de ydre kræfter, bruger vi formlen, som vi ser heroppe. Den bruger vi, fordi at de ydre kræfter er ensrettet med bevægelsens retning. Så vi siger simpelthen bare, at det er den samme formel, som vi tidligere har kendt. Som vi kan se hernede, så har den her bil hernede, den har en mekanisk energi, altså den har sin egen mekanisk energi, den kalder vi mekanisk energi 1. Og så sker der så noget arbejde, der får bilen til at flytte sig op til mekanisk energi 2, en ændring af den mekaniske energi, og den kalder vi mekanisk energi 2, som det er angivet her. Som det egentlig fremgår af tegningen, så er forskellen eller ændringen af den mekaniske energi egentlig bare det arbejde, der er sket for at få den her bil op til den her bil. Og det kan man så sige ved, eller man kan skrive det op, således at den mekaniske energi, altså nummer 2 mekanisk energi, altså mekanisk energi ved position 2, er egentlig lige med den mekaniske energi i position 1, plus det arbejde, der er blevet udført. Og det er samtidig det, den her lange formel hernede, den illustrerer, at vi ser, at den kinetiske energi
i position 2, altså med hastighed 2, plus den potentielle energi med i position 2, altså med højde 2, den svarer til den kinetiske energi i position 1, og med hastighed 1, plus den potentielle energi i position 1, med så højden 1, plus det arbejde, der er blevet udført. Og det er så det. Det er en lidt udvidet udgave, hele det her lange stykke, af den her simple formel her.